I dag er vi taget i Danmarks Radio for at møde en af hovedkræfterne bag musikkonkurrencen Karrierekanonen. Og den afholdes i år første gang på Gimle i Roskilde. Vi skal møde Carsten Holm. Og Carsten, kan du fortælle os, hvad er Karrierekanonen? Kan du prøve at uddybe det for os? Og hvem er hovedkræfterne i det, og hvordan hænger det sammen? Karrierekanonen er en lidt kompleks størrelse, kan man sige, fordi der er mange forskellige kræfter med. Der er blandt andet Roskilde Bandakademi og Roskilde Festival, og så er der nogle organisationer, som hedder Dansk Musikerforbund og Koda. Og så er der nogle, der hedder Spillesteder.dk, som er sådan en sammenslutning af de danske spillesteder, og så er der til syvende og sidst Danmarks Radio og P3. Og det er også der, hvor det egentlig startede i sin tid i Danmarks Radio, hvor vi ledte efter talenter, som turde noget med det danske sprog. Dengang var det begrænset til, at man kun måtte synge på dansk. Nu må man synge på hvilket som helst sprog, man vil. Men det startede for 10 års tid siden med sådan en talentudviklende proces, som i den grad er blevet udbygget i dag i forhold til, hvordan det var dengang. Da bands er sendt ind og blev taget med i Karrierekanonen for 10 år siden, der fik de lov til at komme ind i et studie for at indspille deres sange og få deres singler spillet på P3. I dag er det meget mere komplekst. Måske kan de komme til at spille på Roskilde Festival, måske kommer de til at spille på festivaler rundt omkring i landet og får stadigvæk deres sange spillet på P3. Men de kommer også ind i et udviklende forløb i forbindelse med Roskilde Bandakademi, hvor de lærer mange aspekter af det at være et band, som de måske ikke vidste i forvejen. Det er lige fra, hvem bestiller en bus, når de skal spille i Herning, og hvordan skriver man en god sang, hvordan laver man et godt omkvæd, hvordan bygger man et nummer op med en dynamik, hvordan skriver man en ballade og de der ting og sager. Når sproget er blevet frivilligt, er der så sket nogle ændringer? Ja, det kan man måske godt sige. Jeg synes, at antallet af bands, der søger ind, som har større ambitioner, er markant. Altså steget markant. Det er ikke fordi, at der er kommet specielt mange sange på spansk, eller på fransk, eller på japansk, eller engelsk. Engelsk er der i den grad, men det er også meget naturligt, at vi i Danmark hele tiden kigger på den engelske og amerikanske musikscene. Der er meget få, som egentlig prøver at gøre sig på svensk, eller på tysk, eller på nogle andre sprog. Men det er ligesom om på et tidspunkt i løbet af årene, især for en 5, 6, 7 år siden, der var der rigtig, rigtig mange danske bands, der virkelig fik store ambitioner, fordi der var andre danske bands, som Mew og Raveonettes og Junior Senior, der for 10 år siden cirka begyndte at gøre sig rigtig, rigtig godt uden for de danske grænser. Og det appellerede ligesom til rigtig mange øvelokalforeninger og bands i den grad rundt omkring, som tænkte, okay, vi skrotter det der danske sprog, fordi at det er det engelske, man kan gøre en hel masse ting med. Så ikke for at negligere de gamle bands, som var med for 10 år siden og for 5 år siden, hvor det stadig var begrænset til det danske sprog, fordi der var absolut også nogle virkelig sublime navne, som Magtens Korridor og Tue West og John Deluxe og Rasmus Nøhr og mange andre, Marie K. blandt andet. Men det er som om, at bandsenes drømme og forhåbninger er vokset til noget større, fordi de gør det på engelsk, og de håber også at kunne komme til at spille, måske i Tyskland som det første skridt, men så derefter i hele verden. Ja, der er simpelthen et bredere, større publikum til det sprog. Hvad er det for nogle bands, vi skal høre i aften? Kan du prøve at beskrive dem? Ja, vi skal for det første høre et band, der hedder Life of a Racehorse, som laver sådan lidt mørk popmusik, som i hvert fald har rod i noget mørk popmusik med sange omkring arrogante mennesker. De tager sådan lidt afstandstagen til måske alt det, der er hipt lige nu, og de søger efter det, som er væsentligt for en selv. Sådan er mit indtryk i hvert fald af deres tekster. Så er der et andet band, der hedder Inui, som er meget mere gladpoppet, kan man sige, uden at gå hen og blive tyggegummipoppet. De har en rod i noget tungere musik, lader det til. Sådan lidt mere tung rock. Men de gør det hele på pop-manér, hvilket er rigtig, rigtig fint. Det er en meget god blanding. Og så er der det sidste band, som starter hele aften, som hedder Dangers of the Sea, som er mere rocket, mere storladent. Ikke stadionrock, men de har sådan
de appellerer lidt til det melankolske, storladende rock med nogle folk-elementer, som har rodet nogle rigtig, rigtig fine sange. Ever since I was a child, I have believed that everything could be. Enkelt at sige, det er jer. I er en gruppe på 5. Skal I prøve at præsentere jer selv? Regeringslederen. Ja, regeringslederen. Det bliver mig, der præsenterer her. Jamen, som sagt hedder Dangerous of the Sea. Vi er 12 gutter, som de fleste af os har kendt hinanden i super lang tid efterhånden. Så er der blevet band ud af det. Jeg har siddet derhjemme og krasset nogle sange ned gennem årenes løb. Og så her for et års tid siden har jeg fået samlet bandet. Nu er jeg kommet med i Karrierekanonon. Så det er helt fedt. Du har samlet bandet. Hvordan har du fået samlet 4 kompetente musikere? Jeg har så været i den privilegerede situation, at jeg kender gutterne, og Rasmus og Frederik kendte jeg ikke i forvejen, men det var sådan lidt venners venner, og så videre. De så i øvrigt barndomsvenner. Så det er et venneband. Kan du prøve at fortælle, eller en af jer fortælle, hvad er det for en type musik, du spiller? Genrebetegnelse, hvor det bliver altså lidt halvflat og kontrolleret, når man begynder på det. Men det er folk rock, og der er nogle indie-elementer, og så er det nok i virkeligheden ret hoppet også. Så et eller andet sted mellem alle de her design. At det var dig, der havde skrevet musikken. Skriver du al musik og tekster? Det videre i hvert fald. Nu er det jo forholdsvis nyt band, altså, så der kan jo være, der sker ting og sager, det kunne være fedt. Men som det er nu, så er det mine sange og mine tekster, så arrangerer vi lidt i fællesskab og så videre. Og så bliver det jo selvfølgelig et anderledes færdigt udtryk, når alle bygger ind med deres liv og måde at spille på. Hvad er målet? Hvad er drøm? Hvor skal det ende henne med jeres band? Wembley. Det ender med Wembley. Hvem er jeres musikalske forbilleder? Mange. Der er virkelig mange. Er der... Synes de, vi alle sammen siger ikke noget? Jeg ved ikke, hvad. Yes. Jeg finder på noget. Det ved jeg ikke. Altså, på den her sammenhæng kan man godt sige det om. Ja. Den ene af dem. Det ved jeg godt. Du spurgte mig. Ja. Det er så kopper op i det. Ja. Så Mange Jackson. Ja, det er klart. Altså, jeg kan vildt godt lide Jens 90'er og den der 80'er fase. Det bliver du på. Motorhead. Klart. Er der nogle særlige kendetegn for de bands, som I rent faktisk så udvælger? Der var noget med 935 ansøgere, og I har valgt 24. Hvad leder I efter sådan? Vi leder efter et band, eller 3 bands rettere sagt, som vinder Karrierekanonen 2011, som har nogle gode sange, som er rigtig, rigtig fede i at kunne blive spillet i radioen. Vi leder efter nogen, som ville kunne spille på Roskilde Festival over for et publikum på 2-3.000 mennesker, som også er kredsent. Altså, man bliver ikke spist af med hvad som helst på Roskilde Festival, men man vil gerne have en god musikoplevelse, som også har noget kant på sig, som bringer noget unikt, og noget, man måske ikke har set før. Og så det leder vi også efter. Vi leder også efter et band, som virker homogent, og som kan sammen og har nogle ambitioner.
Men vi leder også efter bands, som har udviklingspotentiale, altså som ikke har den færdige pakke, og som stadigvæk har en masse ting, de skal arbejde med, og som har en masse ting, de skal lære. Og det kan være at netop få en klar rollefordeling i bandet. Det kan godt være, at sangeren er ham, som laver alle interviewsene, så skal resten af medlemmerne også bare acceptere, at det er ham, der laver alle interviewsene. Eller de skal have en anden opgavefordeling, som siger, sangeren laver et interview, derefter så er det guitaristens tur, og så er det bassistens tur, eller hvordan man nu end gør det. Altså alt det der med, hvordan omverdenen opfatter en, når man står på en scene og er et band. Hvem fører sig mere frem end andre, og er det okay, at vedkommende gør det, og alle de der ting og sager. Det er bare et aspekt i det. Naturligvis så er der mange aspekter i det at spille i et band. Men der skal også være noget at arbejde med for Karrierekanonen efterfølgende, og de har vundet Karrierekanonen, og i den grad Roskilde Baneakademi. Tusind tak skal I have. Det næste nummer hedder Empty Bodies. Tillykke med, at I er blevet udtaget blandt de 24 bands ud af 935. Kan I prøve at fortælle, hvad navnet på jeres band det betyder? Det var en dokumentar, jeg så, og så ved jeg, at jeg blev helt fascineret af en person, som blev kaldt Emmanuel i nogle afrikanske band. Og så foreslog jeg det til Signe, og så ændrede hun sig lidt på vokalerne, og ja, så blev det nu. Og Signe, det må være dig, simpelthen. Du er den eneste person i bandet på 2. Ja, regner til okay, det er virkelig. Ja, nogle gange. Altså i dag er vi selv, men nogle gange er det også meget kort. Altså, det er sådan noget, hvem er Det gør vi begge to. Startede lidt anderledes, men nu er det blevet godt 4 år. Vi laver det alt sammen. Your sleep is not so heavy. You're waking up within. What a wonderful surprise that you're gonna win. I watch your daddy's shadow. You're growing out of it. With fangs and wings of fire, you will begin. Help me, I will help you. See me, I will see you. Hvad har fået jer til at lægge det sådan en konkurrence her? Opmærksomhed. Men også Kom ud og... ja, få musikken ud. Ja. Kan vi høre til lige præcis, hvor mange steder er I været ude og optræde før? Sidste års tid har vi spillet ret meget. Vi startede faktisk første koncert for et år siden i London, og så har vi faktisk stort set spillet. En gang om ugen? Ja, i hvert fald. Nogle gange 2. Ja. Så det er godt. Lidt melankolsk islet over jeres musik. Hvorfor altså det med jeres inspirationskilder? Jeg tror, vi har ret forskellige musiksmag. Kåre, han har hørt rigtig meget af top år musik. Og jeg har hørt alt muligt pop og rock og men det er sådan, ja, altså det er sådan en kombination, tror jeg, af vores forskellige sådan, musikbaggrunde, som giver, så det bliver til en lille. Så er alle teksten også meget melankolsk, så det vil være sådan noget. Og det er jo glad for musik. Har det dybere tekster. Men hvor kommer melankolien fra? Jeg tror begge to, vi er ret melankolske mennesker. Eller vi er glade mennesker, men vi tænker rigtig meget, og vi drømmer rigtig meget. Ja, begge to.
det er jo en talentkonkurrence, og der er jo rigtig mange talentkonkurrencer. Hvordan adskiller den her talentkonkurrence sig fra de andre? Jeg tænker på succesraten for de musikere eller de kunstnere, som rent faktisk vinder. Har I nogen statistik på det? Eller? Vi har ikke nogen statistik på, hvor mange der er blevet til noget. Altså, jeg tror, selvfølgelig kan vi godt gå tilbage og tjekke, hvor mange bands, der egentlig har lavet en plade, hvis det er et mål for et band at få succes ved at lave en plade. Et succeskriterie kan også være at spille 50 koncerter, måske inden for en måned, eller inden for et år, eller inden for 10 år. Selvfølgelig vil vi godt kunne måle alle de der ting, men succesraten er relativ for alle bands. Det kan være en succes for et band, måske bare at være med i Karrierekanonen, og komme med i den her udvalgelsesproces, som den vi skal opleve i aften, som starter det hele. Men det er da helt klart, at bandsene, som er med i Karrierekanonen, de kommer med deres eget materiale. Mange af bandsene har eksisteret i flere år. Magtens Korridor havde eksisteret 9 år, inden de kom med i Karrierekanonen, og havde ligesom formet deres udtryk til det var dengang. Og de kommer med deres eget hjerteblod, deres egen komposition, deres egen lyd, deres egne holdninger til det at lave musik og til det at skrive sange, deres egne budskaber. Så hele vejen igennem har de sig selv med. De skal ikke spille andres numre. De skal ikke prøve at fortolke et eller andet, som de ikke er vant til. De skal ikke prøve at lære noget nyt som sådan. Altså, de skal fremføre det, som de kan, for det er derfor, vi har udvalgt dem. Og det er det, som de skal understøtte og bygge videre på i Karrierekanonen. Og det er det, som de bliver ved med at gøre. Så det du egentlig siger er jo, at de musikere, som rent faktisk bliver, eller de bands, musikere, der bliver udvalgt, det er kunstnere, som allerede ligger i vækstlaget, og ikke er nogen, der ligesom bliver taget ud hjemme fra stuen, og så pludselig overeksponeret i en meget kort, intens periode. Ser du det som en fordel? Ja, helt klart. Og man kan se, det som kommer til at ske i aften, det er, at de 3 bands, de spiller, og når de har spillet, så er der ikke nogen, der bliver udråbt som en vinder i aften. Når alle 24 bands, fordi de her 3 bands er det første aften ud af i alt 8 aftener, og derefter, når vi har hørt i alt 24 koncerter med 24 forskellige bands, så vil vi finde ud af, hvilke 8 skal videre i næste runde. Men det sker altså først om en måned. Så der er ikke nogen, der sådan ligesom skal spille op til, at der er en vinder i aften, og at man ligesom får påduttet, at man har tabt, eller man har vundet. Og det gør også, at der er meget mere ro på for de her bands, og de får lov til altså selvfølgelig vil jeg gå ud fra, at de alle sammen er pivhamrende nervøse, når de kommer på scenen, men omvendt så er der også mere ro på, også indbyrdes. Altså man kan godt stå og nyde hinandens koncerter, fordi at der er ikke nogen direkte konkurrence. Det er der på 6, men det er altså først om en måned, at der er den her afgørelse, og det giver en helt anden fornemmelse på selve aftenen. Når bandsene så sender deres musik ind til jer, så sender de 2 numre ind? Jeg sender 2 numre ind, ja. De 2 numre, er de altid repræsentative for det, de ellers producerer, og ellers har produceret? Det jeg ligesom leder efter, det er der nogen tendens til, at de så tilpasser sig den musik, som de er valgt ud fra? Nej, det har jeg ikke oplevet endnu, at der er nogen, som ligesom har tillagt sig en anden lyd, end det de egentlig oprindeligt havde, eller nogle andre sange, fordi de har sendt 2 ind, som er markant anderledes end resten. Der vil være, hvis vi har et band, som har et rigtig, rigtig godt nummer og et mindre godt nummer, så gør vi som regel det, at vi prøver at opsøge det på MySpace eller på nogle andre hjemmesider, hvor de har noget mere musik liggende, og så vurdere ud fra, hvordan lyder deres andre sange, er de stærke nok, er de gode nok. Men der er aldrig nogen, hvor vi har tænkt, at nu har vi valgt det her rockband ud, og så når det kommer ud, så er det rent faktisk techno.
eller noget. Altså så store skift har der ikke været. Det, der har været skift i, det har været, at et band, som man troede måske var rigtig, rigtig fedt live, fordi det lød sådan på indspilning, måske ikke har været lige så stærke på en scene, og omvendt nogen, som har lavet noget ind i et soveværelse og flækket nogle sange sammen, som er rigtig, rigtig fine, og som har fået at vide, at nu her om 14 dage, så skal I spille live i Karrierekanonen. De har fået samlet et band og spiller helt forrygende, og sangene, som var gode i soveværelset, er endnu federe på en scene. Så på den måde har der været en differentiering og variation, men ikke i stilarter eller i udtryk som sådan. Ja. Hvem har fundet på det navn til et band? Og det peger på dig. Hvem er du? Jeg hedder Brian og spiller guitar og laver musikprogram. Og ja, jeg har fundet et navn, men taget ud af en tekststil, som var noget andet af det. Og betyder det noget, altså, eller er det bare noget? En blanding af at spille på noget, og så tiden er jo den der nødløbende kort med intens og ja, tænk på det måde. Hvilken rolle har du på det? Jeg studerer ting sammen med Alice og spiller det. Så jeg sidder dernede i laboratoriet og spiller det sammen. Jeg kan stå i en relativt nyt band. Hvordan det så jeg har utrolig lang tid tænkt, at efter et tidspunkt, at jeg sammen skulle lave et projekt sammen med Alice. Og så hørte jeg faktisk Alice synge, og det var en udgave af Quizgård. Jeg tænkte, at jeg blev nødt til at få fat i, så alle de andre fat i. Så følte jeg mig rigtig til at stille op i den her konkurrence, og hvad ønsker I at opnå med det? Det er ligesom den, for os at se, talentkonkurrence, som kan give noget i forhold til, at man har den direkte kontakt med publikum ret hurtigt, og i forhold til portræt, og så havde vi brug for også et los i røven til at få lavet nogle ting færdigt, og så var det bare en rigtig god måde også at stille nogle deadlines op for sig. Og så, ja, så fik vi lavet nogle ting hurtigt sammen, og så blev vi nødt til at lave 3 numre mere for at kunne spille den her koncert, og så er det godt med nogle deadlines hele tiden. Og så er vi jo, så er det bare nogle gruppe mennesker, der afholder konkurrencen, så er det jo være dumt ikke at være en del af det. Så hvad drømmer I om? Hvad er jeres mål? At kunne komme til at leve af musik. Vi spiller begge to i forskellige andre sammenhænge, og så er det mere det projekt, vi har, hvis begge to skriver til. Og det ikke er så meget dem, der bare spiller, men vi går begge to er dem, der prøver at tage hatten på og lave musik. Det er nogle særlige forbilleder, musikalske forbilleder. Vi har jo alle sammen en ganske bygget, så det her det er bare prøver at tage det. Jeg kan godt prøve at tage en tæt stilling for det og sjove vers for det. Men som forsanger, der arbejder du jo meget med din stemme, og jeg forestiller mig, at du skulle have nogle forbilleder. Jeg elsker at danse og Steve Wonder. Det kan jeg godt lide. Hvordan vurderer du generelt de upcoming bands, der ligger i vækstlaget i Danmark? Er der håb forude for mere god musik? Der er masser af håb. Der er rigtig, rigtig meget håb. Altså, der er rigtig gode bands, som er med i Karrierekanonen, og det er der år efter år. Altså, nu kan man også sige, nu har vi haft 935 bands, der har søgt ind den her gang, og ud af det har vi valgt 24. Det er altså over 900 bands, der ikke er kommet videre. Så de 24, der er, det er absolut cremen af det, som er blevet sendt ind. Og der har været rigtig meget godt sendt ind, men samtidig så er det her
den her pakke, vi har og præsenterer rundt omkring i landet nu, altså også virkelig rigtig, rigtig godt. Og der er også kun plads til så meget på den danske musikscene af gangen. Og jeg er sikker på, at selvom vi kun får 3 videre i Karrierekanonen i 2011, er der flere af de her bands, der er med i det her opløb, som sagtens vil kunne komme til at have en karriere alligevel. Og det har historien også vist, at Karrierekanonen har taget nogle bands med, som har klaret det og har haft en glimrende karriere bagefter. Men der er lige så mange bands, hvis ikke flere, som har sendt ind til Karrierekanonen, som vi ikke har valgt ud, som også er gået videre i deres egen karriere og bare gjort det på deres egen måde. Ikke? Og så er der selvfølgelig alle de bands, som ikke har sendt ind til Karrierekanonen, fordi de ikke passer ind i P3's profil, eller i Roskilde Festivals profil, eller har lyst til at konkurrere på de vilkår, som Karrierekanonen ligesom stiller op. Som jeg også har kendskab til, som jeg også lytter til, som er helt eminente. Altså. Så der er masser af god popmusik, god rockmusik og masser af outreret undergrundskultur, som virkelig blomstrer og som har det rigtig fedt i Danmark. Nu er premieren jo på konkurrencen i Roskilde. Kan du nævne nogle upcoming bands fra Roskilde? Kender du nogen? Jamen det gør jeg. Altså vi havde blandt andet en sangerinde med sidste år, som hedder Sofie Vigmose, som oprindeligt kom fra Roskilde. Hun gik ikke videre i Karrierekanonforløb, men derfor er hun stadig talentfuld, og jeg glæder mig meget til at høre, hvad hun får smækket sammen i løbet af i år, for jeg regner med, at der kommer noget fra hende, nogle nye sange. En elektronisk kunstner, som vi var glade for at have med i Karrierekanonen sidste år i udvalgsprocessen. Et andet band er et, som jeg oplevede ganske få sekunder af for en måneds tid siden her, eller i Roskilde Gimle, i caféen. Et band, der hedder Alabama Black Snakes, som virkelig spillede alt, hvad rammer og sele kunne holde. Og jeg tror, at de kommer til at gøre sig rigtig, rigtig godt inden for et rockmiljø, som er meget retro, meget 60'er-orienteret. Men jeg er ret sikker på, at de får sig en ganske glimrende fanskare, også lokale Roskilde-drenge.